Jeg vil gerne bevise formler for at finde a og b ud fra 2 punkter fra en lineær funktion. Jeg vil først bevise formlen for at finde a, som lyder delta y divideret med delta x, som faktisk vil sige y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Først og fremmest vil jeg gerne isolere b ved at bruge den her formel, så den kommer til at lyde b er lige med y1 minus ax1. Ud fra dette vil jeg bruge substitutionsmetoden sammen med ligningen, den her, hvor at jeg ved, at b der er y1 minus ax1, så jeg kan få min ligning til at hedde y2 er lige med ax2 plus y1 minus ax1. Herfra kan jeg løse det som en ligning, og da jeg gerne vil have y'erne over på den ene plads, så trækker jeg y1 fra begge sider, så det bliver minus y1 på venstre side af lighedstegnet, så ligningen kommer til at hedde y2 minus y1 er lige med ax2 minus ax1. Da jeg gerne vil have a til at stå alene, har jeg isoleret ud for parentesen, så min ligning kommer til at hedde y2 minus y1 er lige med a gange parentes x2 minus x1 parentes slutning. For at isolere a har jeg divideret på begge sider af lighedstegnet med x2 minus x1, så formlen kommer til at hedde y2 minus y1 divideret med x2 minus x1 er lige med a. Derved har jeg bevist formlen for a er lige med delta y divideret med delta x.